Hej, jeg står med en mexicansk hængekøj her. Den vil jeg lige vise, hvordan du kan sætte op her. Jeg har sat sådan snorene frem her, sådan så de her endesnorene ikke går i filt. Jeg løsner lige sådan op her. Der er en masse snore. Pas på, at de ikke går i filt. Hold tommelfinger eller et eller andet, sådan så snorene ikke går i filt her. Godt. Jeg har et træ her, og der er lige gren. Der tager jeg så tovet her og lagt det dobbeltråd omkring. Tager det rundt omkring træet her, og så tager jeg de to ender, tager jeg her igennem her. Spænder lidt til her, så har jeg taget snoren rundt omkring træet. Jeg tager hængekøjen her. Jeg sørger for, at de to ender, der er her, kommer igennem øjet her. Det er den eneste gang, de faktisk skal igennem øjet, som der er her. Holder dem sådan her. Og så tager jeg med tommelfingeren hernede omkring, laver det, der hedder et flagknop rundt omkring her, og så følger det tommelfingrene op her. Så kommer det til at være i noget i en retning her. Spænder lidt til her. Og så kan jeg justere hængekøjens højde, både frem og tilbage her i selve knuden her. Nu slår jeg lige sådan en lille sikkerhedsknude her, så ved jeg i hvert fald, at den her knude ikke kan rutsche op. Godt. Jeg har sat en snor i her, spænder godt til her. Så fat i den anden side her. Jeg havde faktisk kun et træ, så jeg har sat en stolpe op i her. Den går jeg så over til. Den har jeg stående lige herovre her. Jeg breder lige hængekøjen ud, så du se. Dejligt bred hængekøj, der er her. Og jeg havde faktisk taget det her stykke tov og lagt lige dobbelt rundt omkring stolpen her. Jeg har sat et søm i her på siden, sådan så tovet ikke kan rutsche ned af det. Det ligger altså stadigvæk igennem rundt omkring her. Sætter omkring stolpen, kommer det igennem her. Så ligger det dejligt dobbelt heroppe, så jeg spiller det godt ind til stolpen her. Sovet i sig selv kan ikke rutsche. Et stykke tov helt ned til øjet, som det er her. Jeg gør, som det har gjort på en anden måde før. De to ender kommer igennem øjet, der er her. Holder fast i den her. Tager med tommelfingeren op her. Helt herop til. Så ser det sådan her ud. Tager snoren rundt omkring her. Følger tommelfingeren. Den skal ikke igennem øjet igen. Den skal forbi øjet der. Altså ikke ind igennem øjet, men forbi her med tommelfingeren. Så kommer den sådan meget spændt her. Så kigger jeg lidt ned på hængekøjen her. Den er godt nok meget tæt på jorden her. Så er det jo det, der er så smart her. Jeg kan løsne lidt her, og så ellers trække det op. Jeg kan kigge lidt på det. Det ser meget fint ud der. Og så har jeg selve hængekøjen, som der er heroppe her. Jeg laver lige den der sikkerhedsknude her, så ved jeg i hvert fald, at nu kan den her altså ikke rutsche op. Det spænder sig til. Det skulle ikke være nødvendigt, men for en sikkerheds skyld, det er tit, når det er en ny hængekøj. Jeg går hen til hængekøjen. Så har jeg hængekøjen her foran mig. Jeg har knæet, og jeg har hoften her, så det er bare meget smart, at den hænger så lige midt for, hvor det er her. Så passer det til den person, der skal sætte sig op i den her. Og nu vil jeg så bare med det samme lige hurtigt vise dig, hvor lækkert det er at få sætte sig op i den. Tager fat i den her ud til siden, og lægger ned i hængekøjen, også spreder ud til siden her. Så enkelt er det altså, at jeg tager den hurtige hængekøj op her.